Jamen, så vil jeg gerne byde velkommen. Jeg håber, alle kan høre. Jeg har haft lidt problemer her i opstartsfasen, men det skulle være løst nu. Mit navn er Jakob Wilhelmsen. Hej med jer. Jeg sidder som jurist i ABF's medlemsrådgivning, og jeg har min kollega, der også er jurist, Mark Ebbesen, med. Han vil komme på lidt senere. Det vi skal snakke om i dag, det er anden del af det, vi kalder foreningens dokumenter, og det er det dokument, der hedder husorden. Jeg skal lige komme med nogle praktiske ting. Vi kører fra hvad nu det hedder, 2 til halv 3 i dag. I kan ikke tænde jeres mikrofoner. I kan stille spørgsmål i chatten. Vi kan ikke garantere, at vi kan svare alle spørgsmål. Ellers er I altid velkommen til at ringe ind. Og I skal nok få et link efterfølgende, så I kan se det efterfølgende, og eventuelt dele det med nogen i bestyrelsen, hvis det er det, I vil. Som sagt, så det her webinar, jamen det er jo en del af en serie på 3 webinarer. Man kan tage alle 3, man kan tage et enkelt, det er sådan set irrelevant. Men som sagt, det vi skal snakke om i dag, det er foreningens husorden, og hvad det egentlig er for en størrelse. Kom lidt ind på, hvad der gælder generelt i forhold til en husorden, og også i forhold til nogle mere specifikke emner. Så med det så vil jeg give ordet over til Mark, min kollega, som vil, hvad nu det hedder, gå videre med tingene. Yes, jeg håber, I alle sammen kan høre mig. Hvis vi starter helt overordnet op fra toppen, jamen hvad er en husorden? Og man kan sige, at en husorden, det er et dokument, der beskriver de fælles leveregler i hverdagen. Og man kan sige, at en husorden kan blandt andet de kan sikre god naboskab, de kan skabe tryghed, og så kan det også forebygge konflikter og sætte ord på, hvordan samtlige andelshavere skal tage hensyn til hinanden, når mange mennesker bor tæt sammen. Så det er mere det, vi ser det som en slags leveregler. Kontra i sidste uge med vedtægterne, som vi jo har gennemgået. Så vi fokuserer lidt mere på husordenen, som jo er de her former for leveregler. Og når vi ser på husordner i de forskellige foreninger, så er der store forskelle, afhængig af hvilken forening der er tale om. Og det afhænger ofte af værdigrundlaget i den pågældende forening. Fordi i nogle foreninger, så handler husordnen kun om de helt praktiske rammer. Og i andre foreninger, for eksempel i bofællesskaber eller andre steder med et udtalt socialt fællesskab, jamen så vil man gerne regulere mere i den her husorden. Og i de tilfælde, jamen der kan husordenen bruges til at signalere, at man har et tættere samliv og måske har en større forventning til deltagelse i fællesskabet. Og det kan være i forhold til regler om fællesspisning, grønne områder eller måske andre ting, der understøtter fællesskabet. Så det er mere sådan som overordnet, jamen hvad er husordenen og hvad er formålet med det? Hvis vi dykker lidt længere ned i det, så kan vi kigge lidt på vedtagelse og omfang. Og inden jeg kommer nærmere omkring det, så når vi taler om husorden i forhold til salg af en andelsbolig, så vil vi jo typisk henvise til bekendtgørelsen om oplysningspligt ved salg af andelsboliger med videre. Og her der står der faktisk ikke direkte, at husorden den skal udleveres til køber. Men det bør den. Det anbefaler vi i hvert fald. Og det gør vi, fordi hvis man vil kræve noget af en andelshaver, altså af køber, når der så flytter ind i foreningen, så skal det jo være oplyst på forhånd. Så selvom man ikke er juridisk forpligtet, så anbefaler vi altid, at husorden bør følge med til køber. Det er en overdragelse. Et andet vigtigt punkt, som også er vigtigt at nævne nu, når vi dykker lidt ned i de her husordner, jamen det er i forhold til gebyrer. Og det er relevant, fordi det er et problem, vi ofte ser i forbindelse med, at foreninger de skriver gebyrregler ind i husordnen. Og det kan man ikke, fordi gebyrer de kræver, at der er hjemmel i vedtægterne og ikke i husordnen. Og det har vi en afgørelse fra 1994 i Odense, der afgjorde, at en generalforsamling de havde ikke hjemmel til at opkræve gebyr ved manglende deltagelse i fællesarbejde. Og det var det ikke, fordi der ikke stod noget om det i vedtægterne. Og hvis vi kigger på standardvedtægterne, så har vi også de her gebyrregler liggende derinde. Det er blandt andet de her gebyrmuligheder i paragraf 6 og paragraf 15.
Og det viser også lidt, at de her gebyrer, jamen det kræver et andet flertal, end når man for eksempel vil ændre på en husorden. Så det er mere omfattende, og derfor så vil det være omfattet af vedtægterne. Og det bringer mig i forhold til næste punkt, og det er flertal og generalforsamling. Og det er jo generalforsamling, der vedtager husordenen. Og det vil som udgangspunkt være med et simpelt flertal, man kan ændre de her husorden med mindre at der fremgår andet af foreningens vedtægter. Og et simpelt flertal, det betyder, at der skal være en ja-stemme mere end antallet af nej-stemmer. Hvor ved vedtægter, en vedtægtsændring, jamen det vil jo kræve et kvalificeret flertal. Så det er, man kan sige, det er sværere at ændre vedtægter, end det er med en husorden på generalforsamling. Der skal i hvert fald et større flertal til. Og ABF, vi har udarbejdet et husordenskatalog, og det er et katalog, som foreningen kan tage udgangspunkt i, når I skal udarbejde jeres egen husorden. Det vil jeg ikke komme så meget ind på, fordi det vil Jakob snakke mere om på næste slide. Det næste, jeg lige vil komme ind på, jamen det er, hvem gælder husordenen for? Og en husorden, den gælder både for andelshavere, men også for lejere og fremlejetagere. Det er alle, der bor i foreningens ejendom, og de bør derfor alle sammen have udleveret et eksemplar af foreningens husorden. Og det er specielt relevant, fordi så er alle beboere blevet gjort bekendt med indholdet af det. Det var også det, jeg nævnte i starten der ved overdragelse, at selvom det ikke fremgår af bekendtgørelsen, at man skal modtage det, så vil det altid være vores anbefaling, at andelshaver modtager den her husorden. Yes, så vil jeg give ordet videre til Jakob i forhold til det her med ABF's husordenskatalog. Tak for det. Jeg vil gå videre til næste slide, og det er det her med ABF's husordenskatalog. ABF's husordenskatalog, det kan I finde inde på ABF's hjemmeside under, hvad nu det hedder, standarddokumenter. Og der kan I downloade det. Mange af ABF's standarddokumenter, det er det, man populært sagt kunne kalde skabeloner. Der er mange, som ringer ind og siger, jamen, hvorfor står der ikke mere, eller hvorfor står der det i et af jeres dokumenter, også i forhold til, hvad nu det hedder, husordenskataloget. Og der skal man vide, hvad det egentlig er, der ligger bag, hvad intentionen er i forhold til det husordenskatalog, vi har fra ABF's side af. Vi ønsker ikke på nogen måde at gå ind og pådutte jer noget og sige, I skal gøre det og det. Vi ønsker at give jer muligheder via eksempler, så I selv på møder derhjemme i foreningen kan være med til at sige, jamen hvad er det, der skal med i vores husorden? Hvad er det, vi ønsker at indikere? ABF's husordenskatalog, det er ikke på nogen måde, hvad nu det hedder, udtømmende. Der vil være ting, som når I sidder og kigger det igennem, I tænker, hvorfor er det ikke med? For det er særligt for vores forening. Jamen så er det, fordi det er særligt, og det skal selvfølgelig være. Men der er noget med pick and take, skulle jeg til at sige. Jamen hvad er det, I ønsker skal stå i jeres? Der skal I være skeptiske, I skal være opsøgende, I skal have nogle dialoger, men bare være klar over, at når I har diskussioner i foreningen om, hvordan skal vi bygge det her op, hvad skal det indeholde, jamen så er det ikke, hvad nu det hedder, så er det ikke udtømmende, så skal I fylde ekstra på, hvis det passer i forhold til jeres forening. Og det kunne jo være, hvis I har nogle værdigrundlag, som I ønsker, at der skal tilkendegives i forhold til fællesspisning, i forhold til, hvis, det ved jeg, der er flere foreninger, der har nogle grønne områder og andre ting, jamen så skal de selvfølgelig med, det er klart. Når vi nu har sådan mere generelt snakket om det, så kunne jeg også godt tænke mig at prøve at tage et par konkrete emner ud, som vi tit får spørgsmål om. Det ene er støj. Og man kan sige,
her, der tror jeg også, at vi skal selektere imellem, om der er tale om en ældre ejendom eller noget nybyggeri. Nogle af jer bor måske i en ejendom fra 1880, og andre bor i en ejendom fra 2008. Og i 1880, der havde vi ikke bygningsreglement i forhold til krav til blandt andet isolering, etageadskillelse og andre ting i forbindelse med byggeriet. Det har man i dag, når man bygger boliger. Så er der specifikationer i bygningsreglementerne om, hvad vi skal være opmærksom på forskellige områder, herunder isoleringskrav, etageadskillelse med mere. Og har det så nogen betydning? Ja, det har en betydning. Flytter du ind i en ejendom fra 1880 i forhold til en til 2005, så skal du nok ikke invitere en elefant på besøg, fordi det kommer man til at høre nedenunder. Så der vil man mange gange se, at man prøver i husordenen og klargør, at man skal respektere hinanden. Man skal være opmærksom på ting i forhold til, når man går ovenpå, jamen så kan det høres nedenunder. Underboen må respektere, at man går ovenpå. Man kan ikke kræve, der bliver lagt tæpper, men for god naboskabs skyld skulle man måske lade være at gå med træskostøvler, når klokken 8 eller 9 om aftenen, ikke også? Så det generer. I forhold til etagebyggeriet, der er af nyere dato, der vil man jo ikke have de samme problemstillinger, og formentlig ikke beskrive det her med det, vi kunne kalde hverdagsstøj, så meget som vi nok ville gøre i en ældre etageejendom. Men der skal stadigvæk være forståelsen af, at selvom vi beskriver hverdagsstøj, hvornår der skal være ro, hvornår der skal vi skal holde op med at spille musik, så vil man kunne høre folk. Det er sådan set min pointe. En anden ting, som man måske også burde være opmærksom på og beskrive, og det er især i etageejendom, jamen det er også, når vi skal istandsætte boliger. Her der snakker vi ikke om, at husordenen skal fastsætte regler for, hvad nu det hedder, om der skal tegnes forsikring i forbindelse med større renoveringer inde i boligen. Det er sådan nogle ting, vi regulerer i foreningens vedtægters forandringsbestemmelse. Men vi kunne jo godt klargøre nogle ting i forhold til at måske tilkendegive, husk lige, at når vi laver en aftale, bestyrelsen og andelshaver, så skal vi lige have sat en seddel op nede i opgangen i forhold til, hvornår at man må hvad nu det hedder, arbejde i boligen, så det generer mindst muligt. Sådan nogle ting kan være med til at mindske støjgenerne for de omkringliggende boliger, men det kan også være med til ved at synliggøre sådan nogle ting i en husorden, så kan det også, især for vores ældre medborgere, måske give en tryghed i forhold til, at der lige pludselig render fremmede folk rundt i trappeopgangen, og hvem er det nu, det er i en eller anden grad. Så sådan nogle ting kan man også tænke ind i en husorden i forhold til at sikre de andelshavere, der bor i den opgang. Og så har vi selvfølgelig festerne. Jamen, hvornår må vi holde fester? Må vi slet ikke holde fester? Jo, det må man godt. Men selvfølgelig også med respekt af andre. Og her kan jeg næsten ikke lige lade være i bare 2 sekunder lige at komme med en ældre dom på et område, hvor at man skal være opmærksom på, at det var en forening i en ældre ejendom. Der boede en ældre dame, havde sit barnebarn til at bo der, og barnebarnet spillede højt musik.
Foreningen reagerede ikke rigtigt på det, men det irriterede. Barnebarnet flytter ud, der går nogle år, andelshaver afgår ved døden, og i henhold til dødsfaldsbestemmelsen kan barnebarnet så overtage boligen. Det er man ikke interesseret i fra foreningens side, for det vedkommende har lidt alternativt spillet rimelig høj musik for år tilbage. Og der kom byretten faktisk frem til, jamen det var ikke en saglig begrundelse, fordi nu er vedkommende blevet stor og voksen, ikke også? Eller sagt på en anden måde, der var gået mange år. Det den her husorden for jer skal vise over for folk, det er, hvad er det, vi ønsker, der skal tolereres, og hvad er det, vi ønsker, der ikke skal tolereres i forhold til, når vi holder fester. Og hvis det så viser sig, at det kommer meget ind på, at vi så kommer ud i situationer, hvor folk føler sig generet af det, så skal vi reagere i forhold til det. Men det er vigtigt at have en ordlyd, der er klar og på dansk, og ikke giver fortolkningstvivl, sådan så der er klare retningslinjer for, hvordan det er, vi ønsker at leve sammen. En anden ting, der nogle gange giver stemninger i en forening, og det er jo inden for de seneste år, at det emne ligesom er kommet mere på banen, det er rygning. Kan man skrive i sin husorden, vi er en røgfri forening? Ja, det kan man vel godt. Kan man sanktionere det, uanset hvad? Det kunne man tvivle på. Her der vil en dialog parterne imellem nok være en rigtig god ting, men der er områder, hvor at man måske kan være lidt klarere end at sige, du må ikke ryge inde i egen bolig. Der må man måske have en dialog om, kan du gøre det under emhætten? Vil du ikke være sød og åbne vinduet? Vi er en ejendom fra 1880. Det går meget hurtigt ned til underboen eller ind til sideboen. Og det må begge parter i en eller anden grad acceptere. Men der, hvor vi i hvert tilfælde godt kan fastsætte nogle regler, som det også er tilkendegivet i det husordenskatalog, ABF har lavet, jamen det er fællesområder, det er fælleshuse, det er det fælles bestyrelseslokale, som man kan komme ned og besøge nede i kælderen. Jamen, der kan man godt have regler for, ved du hvad, der kommer du ikke til at ryge. Og det bliver endnu sjovere, skulle jeg til at sige, hvis I har et fælleshus, I lejer ud til den lokale Stramajklub, eller hvad nu det hedder, noget voksenundervisning med gymnastik eller andet, er vi ude i sådan en situation, så er der rygning forbudt. Derudover, så er det også ABF's holdning, at vi godt kan have regler om, at man ikke må ryge ude på altanen. Ligesom i forhold til grill, at det skal være gas og ikke, hvad nu det hedder, kul. Fordi her der står vi med en situation, at det kan genere underboen, hvis vi står og tømmer askebæret ud over, hvad nu det hedder, gelænderet. Så der er nogle ting, som man kunne markere, og hvis I har et gårdanlæg, så bør I måske også have nogle retningslinjer for, hvor I anbefaler, at man i givet fald kan ryge, sætte nogle stationer op, eller have en generel diskussion, om man skal respektere, at børn leger dernede, at man rydder op efter sig selv, at man i givet fald kun gør det bestemte steder, man holder sig fra andre. Det er helt legalt at gøre, og jeg vil anbefale jer hellere tage diskussionen, inden problemstillingen opstår, med respekt af hinanden, end at der kommer en stemning via nogle konkrete situationer, fordi så kan det mange gange være svært at få den her konstruktive dialog. Så en husorden skal man ikke lave, når problemet er der.
En husorden er en venlig påmindelse til folk om, vi skal helst undgå at komme ud i situationer, og vi skal helst have den, inden situationerne kommer. Og med det, så tror jeg faktisk sådan lettere elegant, at jeg vil give ordet over til Mark, netop i forhold til, hvis der så er nogen, som forbryder sig mod de hellige regler, hvad gør man så? Yes, mange tak, Jacob. Ja, jamen hvad gør man, hvis man bryder de hellige regler i form af husordenen? Jamen, der er det jo sådan, at hvis der sker gentagende og grove brud på husordenen, både fra andelshaver og som jeg også nævnte tidligere, eventuelle lejers side, jamen, så vil det være misligholdelse. Og det kan føre til eksklusion af andelshaver i sidste ende, eller ophævelse af lejeaftalen. Og der er det sådan, at den enkelte her er ansvarlig for at overholde de her bestemmelser i foreningens husstand. Og det gælder også for hele husstanden, og husstandens gæster også. De er alle sammen omfattet af husordenen i det her tilfælde. Og nu ved jeg, at bestyrelsen de render jo ikke rundt og er politibetjente, men der er jo nogle gange andelshaver, der klager over, at andre beboere de overtræder husordenen. Og hvis det sker, jamen, så må bestyrelsen jo kræve, at de her beboere, som føler sig generet eller har opdaget det her brud på husordenen, at de indgiver en skriftlig klage til bestyrelsen, hvor de klargør hvad og hvem der klages over, og hvornår og hvordan der er sket et brud på den her husorden. Og der er det der, hvor vi altid anbefaler, at bestyrelsen herefter skriftligt straks forlanger af den pågældende beboer, at de efterlever den her husordensbestemmelse. Og også anfører, at gentagelsestilfælde det kan føre til eksklusion og henholdsvis ophævelse. Og når man taler om, jamen, hvornår kan vi egentlig nå frem til det her eksklusion, og kan man overhovedet sanktionere husorden, der er der nogle bestyrelser, de forestiller sig lidt, at det er en slags stigning, hvor at hvis der kommer et vis antal skriftlige reaktioner til en andelshaver, så kan det føre til en sanktion. Og det betyder jo ikke, at man bare kan smide folk ud af foreningen, hvis man har sendt nogle breve til dem. Men det betyder også samtidig, at en andelshaver ikke bare kan forvente at kunne bryde reglerne igen og igen, uden at det har konsekvenser. Så i forhold til selve den her vurdering af, om en andelshaver kan ekskluderes, der anbefaler vi at kontakte en advokat med henblik på at vurdere det. Eksempelvis hvis en andelshaver trods påbud flere gange overtræder en husorden. Der er det der, hvor hvis det skal komme tale på eksklusion, jamen så anbefaler vi, at I kontakter en advokat. Så jeg ved ikke, om jeg må komme med en bemærkning. Ja, tak. Jamen, det er rigtigt, som Mark siger. Altså, vi kan jo ikke sige, om det er 2, 4, 5 skriftlige påbud, der kræves for, at man kan gå videre med sagen og sanktionere det. Men I må helst ikke sidde med en tanke i hovedet nu, der hedder, hvis vi alligevel ikke kan sanktionere det enkelte forhold, hvorfor skal vi så skriftligt gøre opmærksom på det? Men det skal I forhold til nogle passivitetsbetragtninger. I har en handlepligt, og I skal skriftligt gøre opmærksom på det. Så er der ikke nogen, der efterfølgende kan sige, jamen I har jo accepteret ved ikke at reagere på det. Og at I skal tage det som en kop mælk simpelthen og sige, jamen på et tidspunkt så ryger mælken ud over glaskanten, og så har vi måske mulighed for det. Men vi stiller os selv i en dårligere situation ved ikke i det enkelte tilfælde skriftligt at reagere, selvom vi godt ved, at det enkelte tilfælde i sig selv ikke er tilstrækkeligt. Så man skal reagere, selvom sanktioneringen i det enkelte tilfælde ikke er tilstrækkelig. Jeg giver tilbage. Yes, og i forlængelse af det, så ved jeg ikke, hvor mange, der i sidste uge hørte med, når vi snakkede lidt om vedtægterne og overtrædelse af vedtægterne. Der snakkede vi lidt om indskærpelsesskrivelser. Og der er det også vigtigt lige at komme ind og ligesom pointere, at de her indskærpelsesskrivelser, det er kun et valg. Det er ikke et decideret krav. Kravet det kommer først, når man sender påbudsskrivelsen. Og inde på vores hjemmeside, der har vi forskellige dokumenter. Vi har både en skabelon til indskærpelsesskrivelse og påbudsskrivelse og eksklusionsskrivelse i sidste ende, hvis man skulle have brug for det. Og i forhold til det her med indskærpelsesskrivelsen, der er det valgfrit, om man vil starte med at bruge indskærpelsesskrivelsen og prøve at se, om man kan få en reaktion
og forhåbentlig stoppe andelshavers adfærd. Altså den andelshaver, der ligesom handler i strid med husordenen på den måde, inden man sender en påbudsskrivelse. Men det er jo klart, hvis der ikke sker noget, selvom man har sendt indskærpelsesskrivelsen, så anbefaler vi, at man fremsender et påbudsskrivelse. Yes. Ligesom i sidste uge, når man skal lave sådan en husorden for foreningen, så bør det første skridt være et internt arbejde i foreningen. Og der anbefaler vi, at I holder et beboermøde og drøfter, hvad ønsker man at have med i den her husorden, og på den måde få skabt en fælles forståelse af reglerne og hvad der skal gælde i præcis den her forening og i de her enkelte situationer. Og det vil jo være forskelligt fra forening til forening i forhold til, hvad man ønsker og hvad der er nødvendigt at have med i sådan en husorden. Det vigtigste det er bare, at det er det her indledende arbejde, der er afgørende. For når man selv har tænkt tingene igennem og fået klarhed over behov og ønsker, jamen så vil det sidste ende være meget nemmere at lave den her husorden, som giver mening. Og så undgår man også uenigheder og fortolkningstvivl i fremtiden. Yes, så vil jeg give ordet videre til Jakob. Ja, tak. Det vi har prøvet at tilkendegive her, det er, at det er en god idé at have en husorden. Det er en god idé at tilkendegive over for folk nogle leveregler, vi ønsker skal være gældende i vores forening. Folk ved, hvad grundlag de kommer ind på. Folk ved på specifikke områder, hvad der forventes i forhold til deres handlinger eller mangel på samme. Og det kan være med til at skabe færre konflikter. Jeg var ude for et par år siden og undervise i det her med husorden, og der kunne jeg godt høre på en af deltagerne, at vedkommende kom med en 6-7 forskellige ting, som havde givet stemninger og problematikker i foreningen. Og det vi jo desværre nogle gange ser, og det er derfor det er vigtigt, at vi bare skal være ærlige over for hinanden, så vi har den her fælles respekt, det er, at når vi først kommer ud, og der ikke er regler på områder, så risikerer vi, når der kommer de her stemninger, at vi mister dialogen imellem folk, at det ikke bliver konstruktivt, men at vi går op ad en konflikttrappe, der gør, at vi ikke snakker så pænt til hinanden, måske ikke respekterer hinanden, nogle gange slet ikke snakker med hinanden. Derfor er det ABF's håb og holdning, at hvis I ikke har en husorden, så er det selvfølgelig ikke noget, I bare skal trumfe igennem på en generalforsamling, men I bør have en dialog i foreningen inden en eventuel generalforsamling, hvor at I tager det op og siger, jamen hvad vej er det, vi ønsker at gå på nogle områder, og så beskriv det på dansk, sådan så der er klare retningslinjer, så hvis vi lige pludselig står i en situation, hvor vi må sige, at det ikke er acceptabelt, så har vi nogle retningslinjer i forhold til det. Der er stillet et par spørgsmål her til sidst. Inger spørger, må husorden være inkluderet i foreningens bog? 1. Husorden skal være vedtaget på jeres generalforsamling. 2. Er foreningens bog udleveret til alle andelshavere plus fremtidige køber, så er jeg ligeglad, om det er et selvstændigt dokument, eller det ligger inde i det andet. Det skal bare være selvstændigt vedtaget på generalforsamlingen som en husorden, og det skal fremgå af det referat, at det er vedtaget. Hvad nu det hedder? Skal man lade være med at skrive noget ind i husorden, spørger Sanne, som man på forhånd godt ved ikke kan håndhæves. For eksempel, du må godt have kat, men den må ikke være til gene for naboerne. Ja, nej, det var jo et meget klart svar. Jeg tænker, at har man nogle situationer, man ønsker at undgå, så tænker jeg faktisk, det skal være der.
Det kan godt være, at den enkelte situation i sig selv ikke er tilstrækkelig til på nogen måde at kunne sanktionere det, men vi snakker om samle til bunke. Nu snakker du kat. Det kunne være hund. Der har vi nogle meget gamle domme for, hvis den står og hyler hele dagen, jamen så er den til gene. Så jeg vil hellere skrive for meget end for lidt i forhold til at tilkendegive, at det er sådan her, vi ønsker at leve, så vi kan respektere hinanden. Så det kan godt være, der står nogle ting, som man nok ikke kan gøre så meget ved, men så har man tilkendegivet over for folk, det her, det er vores ønske på det her område, det er sådan, vi ønsker at leve sammen. Så jeg vil hellere tage det med, det er rådet. Med det, så er klokken blevet 14.30. Jeg vil gerne på vegne af ABF sige tak for det, I lyttede med. I skal nok få såvel PowerPoint som et link til det her efterfølgende. Og så vil jeg lige gøre reklame for, at der er et webinar tilbage i denne her miniserie om foreningens dokumenter. Det er, hvad er et reglement egentlig, og hvad kan vi bruge det til? Så hvis I ikke har tilmeldt jer, så er der stadigvæk mulighed for det. Ikke noget problem, det koster ingenting. Så det kan være, at vi høres ved om en uge, og ellers må I have en god dag. Hej hej.